Hej allesammen. Nå, så er det tid til en lille video i dag med en lille DAX, der gik fra 50 kubik til 140 kubik. Så jeg har lige kørt ikke en halv time, 45 minutter, hvor jeg kørte lidt varme i den, fordi motoren den er fabriksny. Det er sådan en eBay-motor. Den må vel hedde Chongqing eller sådan noget. Det ved jeg sgu ikke. Jeg går ikke så meget op i den. Jeg har bare fået sat motoren på og fået den startet op. Men kort og godt, den er helt ny, så den har fået lov at lige få kørt lidt, og så har jeg taget olien af den. Givet den lidt bedre olie, og lige justeret ventilen på den. Hvilket var en rigtig god idé, fordi at udstødningsventilen var allerede tusind stram. Så. Men i dag, der skal vi prøve at se, hvad sådan en her den kan. Hvis man nu sidder og keder sig derhjemme, så kan man jo købe sådan en Kina DAX her. Så kan man gå ind på eBay og købe en eller anden motor. Du kan købe alt fra 90 til 110, 125, 140, 190, 212 motor, der kan man lige mokke den over på den, så kan man godt komme hurtigt på grillen, hvis man ved det. Så det er i hvert fald det er et køretøj, jeg synes, der er rigtig sjovt ude på gaden. Så jeg er spændt på at se, hvad den her kommer til at lave effekt. Så. Og så er det fedt at arbejde med noget, der er helt nyt. Selv et køretøj, der har kørt 70 km efter, der var helt ny, så er det lavet lidt små opgraderinger på den, men det kan vi lige vende tilbage til. Men i hvert fald der skal vi lege lidt med den her, så må vi se, hvad det ender med. Så hæng på. Nå, nu skal vi sgu have kørt første test på den, og det er jeg virkelig spændt på. Hvad der nok ikke er nogen af jer, der ved, det er, at vi er en 5-6 gutter, der har kørt noget, vi kalder Dyno Bingo på den. Dyno Bingo, det er noget, jeg har opfundet. Lægger man 100 kroner på, så gætter man, hvad den laver af effekt. Så det bliver spændende at se, hvem der render med den sejr. Men jeg tror, vi ser et sted mellem 10, 12, 13. Aner det ikke, men der er helt sikkert noget at arbejde med. Der er kommet frisk olie på den, ventilerne er justeret. Nu er den klar til at bedyse den, og så se, hvad der sker. Sådan lige umiddelbart, så har jeg kørt lidt på den. Det lyder som om, at den ikke tager så mange omdrejninger. Der er et eller andet galt der. Så det skal vi lige have kigget på. Men lad os få hugget noget liv i den, og så se. Første tre test kørt, og vi ligger lige på den anden side af 11 over på hjulet. Det er jeg faktisk ret imponeret af, fordi jeg ved ikke, om I kunne høre det, men den kører, der godt nok er røven til. Umiddelbart så er det som om, den drukner sig selv i brændstof. Ellers er der en anden ting. Eller der kan være to ting. Det kan være udstødningen, der er proppet for meget på DB-killeren. Eller svinghjulet dernede. Det har vi været nødt til at svejse noget på, fordi vi havde en anden CD-boks til den. Vi gerne ville prøve med noget easy start og noget. Men det kunne simpelthen ikke køre på det her anlæg, så det kan faktisk godt være, at jeg skal til at svinghjul af. Slive det der af igen. Men nu vil jeg lige prøve at køre en test igen, hvor jeg piller filteret af, så jeg gør den lidt mere mær. Så lige for at se, om den kan trække flere omdrejninger. Og ellers så er næste step i udstødning med DB-killeren. Og ellers så er det svinghjul. Det er helt sikkert, der er noget der. Så nu prøver vi igen.
teste det, og den blev selvfølgelig en lille smule mere mær, uden filter, da den får lidt mere flow. Men det duer ikke. Jeg tror helt seriøst, det er det svinghjul der. Jeg flår svinghjul af, så sliver jeg noget af, og så prøver vi igen. Så er der blevet hugget af svinghjulet, og nu håber jeg kraftedeme, det er det. Ellers så er jeg sgu ved at være lidt på barbund, så er jeg bange for, at det er noget CD-boks eller et eller andet, der er noget i. Men jeg håber, det spiller, og ellers så ser vi. Det var som om, det ikke rigtig hjalp så meget, men man kunne høre i første, anden gear, der trak den satme fint. Nu prøver jeg lige at lave nogle fjerdegears målinger, hvor den virkelig får lov at knokke. Jeg tror rent faktisk, den sulter en lille smule. Den skal have noget mere benzin. Men det kan vi lige se i hvert fald. Så prøver vi. Kørt to gode test i fjerde gear, hvor den rigtig fik lov at knokle. Og der kan man se, at den stikker godt af på blandingen, og den falder i effekt. Så jeg tror, vi skal have mere benzin i den der nu. Det er som om, efter der er blevet slevet den der svinghjul, så har vi lært noget andet tændingstidspunkt på den. Jeg har ikke haft en tændingspistol på at tjekke, men man kan sige, at vi er gået tilbage til det, der er standard på den her motor til CD-boks og alt det her. Så er det i hvert fald ikke det, der er vores problem. Så. Men jeg synes, nu prøver jeg lige at give den noget mere brændstof på hovedlysen, og den skal have en lille smule mere sump på nålen. Og så ser vi, hvad den siger. Yes, den er blevet dyset op fra 115 til 122, så nu prøver vi lige igen, og så ser om den bliver ved med at sulte. Og ellers så ved jeg kraftigt ikke. Jeg er bange for, at der er noget tænding på den, men jeg ved det ikke. Nå, nu
kører vi sidste rulling på den i tredje gear, og så ser vi, hvad den laver der. Og det bliver den, der er afgørende i vores dyne bingo. Så må vi jo se, hvem der løber med den sejr der. Jeg skal nok smide en kommentar i videoen, hvem der løber med sejren. Om det er Søren eller GT eller Rasmus eller Klemme. Så. Men vi må se, hvad den laver. Så kom der styr på den, så godt som jeg nu kunne. Der er ingen tvivl om, at en rigtig god opdatering på den her, det vil være bedre karburator, noget bedre tændingsanlæg. Der er et eller andet i den boks der, den gør med kurven. Og jeg har dårlig erfaring med de der Kina CD'er. For det første så smager de enten de ben, eller kickstarteren, eller motordæksel, eller et eller andet ind i motoren, fordi at de simpelthen har så dårlig en kurve, når de skal kickstarte den. Så der skal noget easy start på, og så en ordentlig stator med tre faser, så den nok kan lade ordentligt på det her batteri. Så, men jeg er helt sikker på, at den her den bliver fucking sjov at køre på, og jeg glæder mig meget til den dag, jeg selv får en. Jeg har allerede købt et stel, hvor jeg skal have en 170 kubik Cryo-motor på, en helt ny generation motor, der er lavet, så og det kommer du mere om. Men vores dyne Poker Insight, den er i hvert fald opgjort nu til 11.36 på hjulet, og det synes jeg faktisk er rigtig fint af sådan en her. Der kan helt sikkert hentes lidt mere i den. Jeg tror på en god dag, så kan man godt komme på den anden side af 12 på hjulet. Og det er fint, at en 140 kubik, så. Og så til jer, der sidder derude, der tænker, jeg vil godt lige have købt min maskine ind og alt sådan noget her. På den her tid over, der gør jeg det faktisk ikke, fordi det er så koldt, som det er. Så er der nogen, der siger, har du ikke varme på heroppe? Altså, det er sgu lidt svært. For det første, så er det svært at have varme på. Jeg har 1,5 til 170 kubik meter luft, der kommer ind og ud af det her rum i minuttet. Plus, det er meget vigtigt for mig, at jeg har samme vejrforhold herinde, som vi har udenfor. Hvis ikke vi har det, så kan du ikke lave noget ordentligt noget. Det der med, at du står inde i et værksted med dårlig indblæsning og udblæsning. Glem det der. Jeg har været der. Det er vigtigt, at din vejrforhold inde i dit rullerum, det er i orden. Og dit tryk er i orden og alt sådan noget. Jeg har brugt rigtig meget tid og energi på det. Omvendt, man kan sige, at hvis du står og så laver køretøj til de vejrforhold, der er i et eller andet rum. Og så er du kommet udenfor, det er noget helt andet, så kører den af bræk. Altså, lad nu være. Her til påske, der plejer jeg at åbne valg, og så plejer det at vælge ind igen. Så lige nu, der er det godt at bruge som et eller andet, man kan teste og alt det her. Den her skulle bare teste, han skal rent faktisk køre på den på den her tid over. Så det er okay, at den lige bliver justeret lidt. Men alle de der motorsports ting og alt det der skal ud og køre i 20 grader, det skal man løbe med at stå og spille tiden på nu. Og så skal man lige tage og kan trække vejret i sig selv, til det lige springer i luften. Så. Men dyne på, det kommer der mere om. Jeg har nogle idéer til her i år, vi skal starte med noget dyne på, så du også har mulighed for at kunne vinde nogle penge i sådan en pulje, når man bliver tilbudt og kan give et bud på en dyne på. Så. Og så kommer der nogle andre små ting med en lille liste om, hvad man kan komme på hernede. Der bliver sådan top 10 med i den her klasse, 70 kubik, det er det. Så kan man komme på der, når man har været forbi her. Så kommer der meget mere om, det bliver herop til påske, der offentliggør alle de her ting. Så, og hvis du er ny på kanalen, så skynd dig at få trykket abonnere. Det betyder rigtig meget for mig. Det kunne også være fedt, fordi nu er de der 10.000 i løbet af ingen tid. Plus, der er rigtig mange nye ting i gang. Så hvis du tror, du har set alting, der foregår her,
Så bare glæd dig. Det bliver fedt. Men vi ses. Håber I kunne lide det.